Hej, vi har i dag lige fået en masse forskellige mosser hjem. Vi har Java mos her til venstre, og så kommer der Christmas mos, Weeping mos og Creeping mos. Alle sammen er lige blevet sat på rødder, og det sidste er ved at blive gjort færdigt her. Så det er godt klart og ser rigtig flot ud. Så velkommen til at komme og købe. Hej.